Jeg er en pølsemand. Jeg laver pølser hele dagen. Jeg er en pølsemand. For det er det eneste jeg kan. Ja, hej med jer. Jeg er i gang med at lave en sang om en pølsemand, og det er fordi Sasa Bassa en dag, hvor han sidder i bilen sammen med Anton, så lugter han pludselig noget. Og så ser de, at det er en pølsevogn. Og Sasa Bassa har aldrig smagt pølser. Men er du ved mig, de lugter godt? Han sniger sig hen i pølsevognen og får Anton til at forvirre pølsemanden. For hævlen fældt der også. Nu må Anton altså snart godt komme i sving, tænkte Sasa Bassa, mens han stod og trippede. Anton stod ude på siden af pølsevognen og syntes, det hele var meget flovt. Hvad var det dog, den lille mærkelige trold havde rodet ham ud i? Det ene skridt tog alligevel det næste, og pludselig stod Anton og kiggede op mod lugen. Indefra mærkede han en sveden duft af flæsk og ristede frankfurter. Jeg er vildt med pølser! Yeah!